alle sammen, og glædelig jul. Det er godt nok den 25. december lige nu, men da det tager lidt længere tid at lave den 24. som jo er en stor lov, skal være en stor lov i en lidt hyggekalender, så blev det altså først i dag, jeg fik den. Det her det er nogle optagelser fra Masunda, hvor vi fejrer jul lige nu. Stillehavet. Det var bare det, jeg vil sige. Vi må have en rigtig god jul og godt nytår alle sammen.